Løjse Flytøj her, og vi kommer til at lave en bedre let's play. Jeg har allerede bygget hus og gear og sådan lidt shit, fordi jeg kom til at hide min FPS, så jeg vidste ikke, hvornår jeg filmede, og hvornår jeg ikke filmede, så jeg kom til at filme, hvor jeg skulle klippe. Ja, det gav ingen mening, men ja, det blev fail, så jeg besluttede at lave noget nyt. Og nu har jeg ikke hidet med FPS, så hvis I kan se noget heroppe i det her hjørne, så er det min FPS, og det ved I også godt, fordi ja, det gør I bare. Jeg kommer til at lave nogle let's play videoer, og jeg kommer højst sandsynligt nok til at lægge dem op efter, altså om tirsdagen kommer det nok, måske, jeg er ikke 100 på, men måske klokken 3, og så plus minus klokken 3 om tirsdagen, og ellers er det klokken efter skole, og det vil sige klokken 1:15 plus minus, så ja, der kommer i hvert fald nogle let's plays videoer, og det skal nok blive super fucking godt, tror jeg. Ja, yeah. Der kommer også introer på snart, når min ven XP Super Gaming, tror jeg det hedder, han er super god til at lave introer, hvis jeg skulle se noget. Jeg kan lægge et link til ham i description. Ikke fordi jeg har nogen, der ser min video, men fordi han er sej. Cool. Ja, han laver i hvert fald, han er i gang med at lave en intro til mig. Super fed intro. Tjek ham ud. Hvis I vil have en intro, så er jeg 100 på, at han gerne vil lave den til jer kvitter for et. Ja, tjek ham ud. Jeg lægger link i description, som jeg allerede har sagt en gang før, men vi laver lige en ovn, fordi det her, det er sejt. Sådan. Vi har lavet en ovn, vi er godt i gang. Nej. Eller jo. Så der er lige noget træ. Og det lyste. Det var kraftigt muligt. Så der er lige noget træ, det er super godt vejr ude for. I virkeligheden. Ja, og det er faktisk bare det, min let's play vil gå ud på her. Det kommer til at være lidt stille og roligt, ikke noget pro, hardcore, fucking house building, shit like that. Så jeg skal ikke regne med, at jeg bygger the most fabulous fucking house in the world ever seen. Det var godt nok godt klaret. Asger, ja. Jeg hedder Asger Stagholt. Og ja, det var egentlig bare det. Info om my channel. Der står nok glædelig jul og godt nytår på min channel, men det er fordi jeg ikke har ændret det endnu, fordi jeg ved ikke hvordan man gør. Nej, jeg ved bare ikke hvordan man gør, fordi jeg er pisse dårlig. Ja, jeg venter bare, eller går ind og laver et fucking svært på pige. Nej, går ind og laver svar. Ja, det gør jeg. Jeg kan blive godt nok med. Jeg skal lige ud og hente nogle kartofler, så I nok høre det, så jeg klipper lige op. Halløj, jeg er tilbage. Mit navn er Asger, og I er pænt ligeglade. Men ja, jeg er tilbage. Og det er det vigtigste, vi åbner den her dør, vi lukker den igen, og så går vi ud for, så ser vi kan finde noget og slagte dem. Heldigvis et får, så jeg kan Satan. Hvis vi har lidt får, så jeg kan få mig en ny seng. The fuck this shit. Fuck dig. Så bliver det for Hennika. Det sagde jeg ikke, det gør. Og det den siger. Hop. Satan. Er det under mig, eller hvad sker der her? Gotta get the fuck out of there. Fuck, claim. Den er jo lige her. For helvede. Shit. Yes, give me that. Give me this. Sad. Der er sjældent noget med der magt her. Hvad fanden der mangler det her?
Jeg sagde det ned. Jeg sagde den, der sidder den på min skærm. Sådan der. Det kan godt se, det var lidt trist. Det magter jeg ikke, John. Helvede, jeg har så lige en i hus. Jeg shifter et sted, jeg har fundet. Båden har været med satan. Er der ørken? Fuck fe! Skal vi se, om vi kan finde et better village. Okay. Det gider for mig. Fuck clay, I got nothing. Nothing at all. Satan. Parkour. Please. I'm walking in sunshine. Hey, hey, hey. It hurts a little bit. Temple. Yeah. Fed fucking start. Det satte mig dernede. Hvor fanden kommer man ind? Her. Ikke gå ind. Der. Kigger her. Se den. Ikke land på den der. Hugger os bare ned her. Det er der vi går. Smart ting med skærmbaum. Hvad fanden? Og den sidste. Jamen hvor dejligt da. Kan det der tentese med? Det gider jeg bare ikke. Det er bare træls. Nogle gange så kan det godt være ret træls. Du ved, ja, det kan. Ja, det kan det. Men hvad faren? Later. Ja, bare later. Godt tænke mig det der grønne wool der, men så alligevel ikke, fordi... Nej. Fandme langt jeg kommer op. Lol. What the fuck? Nå, vi leder videre, gør vi. Shit, der er ikke der. Ja, det er det vi gør. Vi leder der videre. Ja, det er det vi gør. Men først... Så vil jeg sige... Er det det han gør? Er det det? Nej. Sagde nej. Men nu så vil jeg da sige farvel. Og tak fordi at I så med på denne første let's play jeg har udgivet. Ja, det var dejligt at I så med. Vi ses.